Ikke? Og det løber altså de her 60.000 omdrejninger. Så det bliver sort via, at jeg tager trykluft, det man kalder bidager, fra kompressoren. Og så tager jeg 2% af fuelen og sender ind og blander og sender spray ind i lejen. Og så bliver det bare sådan en så bliver det helt fra der bliver det. Ja, ja. Jeg har ikke set flammer ud af den endnu. Det er så fedt. Prototype. Nej, altså du kan jo købe sådan en fikser færdig. Ja, det kan du. Ja, firmaer både i England. Et firma i England og en Tyskland, der laver sådan noget. Så det kan du bare trykke på om det. Jeg ser bare på mekanikker, jeg laver sådan nogle ting, og så laver jeg de her skider, og så det for at lave det. Jeg er ikke rigtig styr på det. Jeg har lidt styr på, at ingen